Nej, hvad så? Er det lykkedes, eller? Ja, okay. Det kommer vel? Ja, ja, lige pludselig. Det, kom, det kommer i stimer. Du er lige kommet? Ja, ja. Og så løber vi den nye start. Ja. Okay. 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 Ja. Ja. Shit, mand, den knækkede lige, mand. Ej. Ja. Ja. Jeg var på bobbelflod. Færd til kast, mand. Gang. Så. Koncentrer dig, jeg skal nok. Det var den, jeg mistede. Det er derovre. Så var festet der. Det er sådan, jeg mistede, tror jeg. Den har garanteret min krog i munden. Så bliv der. Kom nu bare herud. Ja, mand. Fuck, hvor er den flot, mand. Nej, den flot. Så har vi en bladefisk her. Er du sindssygt godt nok. Er du galt en flot fisk. Jeg fik helt chok om helt ind der, tog den lige ind i kanten. Hold da ferie. Jeg fik helt chok, jeg var fandme faldet i vandet af chok. Du kan godt høre dig. Fuck, den er flot, mand. Kæft, den er flot. Ja. Gider du at løfte den op, der, mens du lige sidder der, for jeg vil godt lige have et billede her. Ja. Flot fiskerne. Ja. Jeg fik en kæmpe chok. Det var helt vildt. Fedt, mand. Fuck, mand. Ej, hvor er den flot. Tillykke. Ja, tillykke med det. Kæft. Jeg har lige så det, jeg første kast derhen. Ja, så også. Gong. Ja. Knakken lignede, mand. Det var også en stor fisk. Det var også en stor fisk. Det er så nemt. Du gør bare. Ej, jeg har aldrig sagt, det er nemt, men det ser sådan ud.
taske. Lad os komme bare over til mig, så har jeg. Ja. Ja, ja. Helt sidelæns. Nu kan jeg slet ikke finde ud af at binde den her, mand. Jeg er helt væk. Fedt, mand! Har du målbånd? Er den for lille? Ja. Den er der tæt på. Den er der tæt på. Den er der tæt på. Ja, den er god nok. Jeg har 40 herfra og herud til. Ja. Tillykke, mand. Det er ikke så svært. Hvad tog du dem på? På en halv. 12 grams. Det er en striber? Ja. Hold da ferie, mand. Lækker, mand. Fedt. Ah, nu vil jeg også fange en. Ja. Helt langt ud i kastet eller tæt på? Jeg skiftede om til 12 grams, så tænkte jeg. Ja. Ej, nej, det er ikke altid, det kan betale sig. Det altså, og det, og det er tit det der, man laver lige en lille ændring, og så bang, siger det. Åh, den er meget pæn. Er du gammel med at pakke sammen, Bjørn? Ja. Det er da det helt forkerte tidspunkt. Ej, det kan jeg vist godt få sin frihed igen, den der, hva'? Læg... Det er fair nok. Det er fair nok. Ja, ja, du, jeg har mulighed for at du lige kan rense over. Det er ikke noget problem overhovedet, altså. Nærmest, altså jeg bliver nærmest skuffet, hvis du ikke. Jeg bliver, John, jeg bliver nærmest skuffet, hvis du ikke bruger mine faciliteter, altså. Det er så luksus og. Står vi snæver her på dæmningen. Jeg har fået juleøjet her.